Vil jeg smage? Mm. Ja, hvide rips. Mm, tak. Ja. Er de så gode? Er der en missekat? Mis. Mis, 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 mis. Ej, nu er jeg sten den væk, hva'? Ja, det er på grund af den der lyd der. Mis, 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 mis. Mis, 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 mis. Nu prøv at se, om jeg kan. Nej, kom her. Kom der, prøv at se. Mis. Mis, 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 mis. Kom, mis. Mis, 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 mis. Kom, misser. Kom, mis. Mis, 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 mis. Mis, mis, mis. Er det en sød misser? Skal vi se, om den er herinde? Mm. Er den der herinde? Mis. Mis. Mis, mis, mis. Hvad siger missen? Siger den miau? Ja. Herinde. Ja, leger du bare med de asbestplader. Det er godt. Slik på dem. Inhaler. Fange mig. Hvis du ved, hvad det betyder. Hvor kan jeg mis? Mis væk? Mis væk? Nej. Det kan jeg op. Nej. Mis. Kom her, den her vej. Det var mere. Det var en graver mere. Ja. Udmænd. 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 Åh. Åh, fald du. Ja. Åh. Et mere. Skal du have flere at spise? Jeg har mere nu. Pas på, at du ikke falder over ledningen, ikke? Kan du lige tælle til tre? En. Hvad er det? To.